Han er kunstner og forfatter, tegner og fotograf. Han beskæftiger sig med drømme, tankens kraft og Gaia-teorien, og han ved en hulens masse om Maya-kulturen. Og så er der lige det med kvinderne. Min gæst i dag i programmet på den anden side hedder Jørgen Big, og selvom ens baggrund er kosmopolitisk, kan man jo godt bo i Haslev. Velkommen, Jørgen Big. Tak. Det med at være kunstner på mange planer, det er jo en drømmedreng hos dig, så vidt jeg har forstået. Ja, altså det har jo altid været mit gebet, han har sagt, og rode og rage mig ind i en masse forskellige ting. Og fra barns ben har jeg altid ville være kunstner. Altid. Der har aldrig været noget tvivl i mit sind. Men vidste du allerede dengang, hvad en kunstner er? Nej, det vidste jeg da ikke. Jeg vidste bare, at den der udtrykstrang, jeg havde, den der enorme trang til altid at læse i noget og tegne på noget, den var jo altså meget, meget tidlig hos mig. Fik du lov at udvikle den så? Det synes jeg jo nok, jeg gjorde, kan man sige, på sæt og vis. Jeg fik ikke nogen vejledning, fordi jeg var utrolig alene som barn. Jeg er jo krigsbarn. Jeg er født i 1939, og mine forældre havde meget travlt under krigen med krigen. Og det vil sige, at jeg var meget alene. Jeg blev så sat hos mine bedste forældre i pleje. Og de gjorde alt, hvad de kunne for at beskytte mig. Det vil sige, jeg fik egentlig aldrig at vide, hvor min far var henne. Min mor så jeg meget sjældent. Så jeg dannede mig et billede af min far, altså de der indvendige billeder, så et barn danner sig, når det bliver skubbet til side. Viste sig senere ikke at så stå mål med den faktisk fysiske far, da han kom hjem. Og det har nok... Jeg undskylder op, og du skal nok lige forklare, kom hjem. Ja, han kom hjem fra Tyskland, hvor han sad i tysk koncentrationslejr meget langt stykke tid. Og jeg tror, at mange af de billeder, som lejrede sig hos mig dengang, det er faktisk nok fundamentet for mange af mine tanker i dag. Det må du lige forklare. Jamen, jeg tror, at jeg har egentlig altid ligesom søgt derhen, hvor der sker nogle voldsomme ting. Hvor jeg ligesom ikke har beskæftiget mig så meget ved volden, men af voldens offer, kan man sige. Men også, at der ud af vold kan komme noget fantastisk. Altså menneskets overlevelse. Den ligger mig meget på sinde. De kræfter og energier, der er i et hvert menneske, i et folk, i en kultur, til at ville overleve, uagtet nok så meget undertrykkelse. Jeg kommer til at tænke på en replik. Der findes et teaterstykke, der hedder Biedermann og Brandstifterne. Der er en replik i det stykke, hvor en siger, at mennesket vil til enhver tid overleve, selv der, hvor rotterne dør. Der overlever mennesket. Ja, det gør det jo også. Min far er jo et glimrende eksempel på det. Han er kunstner, eller var kunstner, han er død nu, for et par år siden. Han tog tegnet op, kan man sige. Han var fortvivlelsen nær og døden nær i Sachsenhausen, hvor han sad. Det var en jøde, der sagde til ham, øvrigt før han kort døde, altså. Han sagde, Per, sagde han, min far hed Per Ulrik, tag tegnet op, tegn, skriv. Og det gjorde han, og han tegnede det, han så. Og det har jeg også altid gjort. Jeg har tegnet det, jeg så. Og meget sjældent lagt noget til. Min kunst er ikke så fabulerende, den er mere en registrering af det, jeg ser. Ja, det er også en måde at komme af med noget på, eller det er det vel for de fleste kunstnere jo, uanset hvilket middel man udtrykker sig med. Ja, det er jo den der utrolige udtrykstrang, man har. Og så den der trangen efter det meget naturalistiske, ligesom at finde den der utrolige trang og kraft og energi, der ligger i et hvert levende væsen til altid at ville udvikle sig og ville fremad. Og jeg har, så vidt jeg har overhovedet kunne gennem mit liv, forsøgt at holde det på et meget naturalistisk plan, uden fabuleringer. Mm-hmm. Det med, at du ville være kunstner og ikke så ret meget til dine forældre under krigen, fordi, som du siger, de havde travlt med krigen. Og nu har vi så fået at vide, at din far jo tilbragt noget tid i KZ-lejre. Når unge mennesker i dag også siger, at jeg vil være kunstner, hvad det så indeholder, det er jo et meget dejligt bredt begreb. Så vil de fleste forældre nok alligevel sige til dem, ja, det er meget godt, men så nu også for at få en uddannelse at falde tilbage på.
Gjaldt det også dig? Jamen, sådan en fik jeg skam også. Jeg skulle have været snedkerlærer, som min far sagde. Han var skilt fra min mor på det tidspunkt, men de snakkede der sammen om vores fremtid, og han sagde, du skal være snedker, min dreng. Og det skulle jeg så have været på Mors. Men den der snedkermester, han døde så der kom jeg heldigvis ikke op. Men så kom jeg så i malerlærer i Søborg i stedet for. Og det var jo tilfældigt, men det var stadigvæk inden for det samme, at have noget at falde tilbage på. Godt håndværk, ja. Ja. Mm. Og jeg blev uddannet maler, og har aldrig arbejdet som maler. Altså, men jeg er da glad for i dag, at jeg har stået i mesterlærer. Den oplevelse, den har jeg meget glæde af dagligt. Men når du spørger om de unge mennesker i dag, ja, det er usikkert at være kunstner. Mm. Det er jo utroligt usikkert. Og det er meget få, der kan leve af det. Og det er ofte et spørgsmål om at have nogle rundsave på albuerne. Det ved vi jo godt, før man bliver anerkendt herhjemme. Så man skal forstå og føre sig frem simpelthen. Det er ikke nok, at du er en god kunstner i dag. Du skal også være en god forretningsmand. Ja, det er meget kommercielt orienteret. Ja, det synes jeg, det er. Gælder det uanset, Jørgen Big, altså om man maler, eller om man er billedhugger, musiker, forfatter, eller hvad end man er? At man skal også have den der side med. Det er jo klart, der er flere penge i at lave store bronzefigurer, end at sidde og lave små papirtegninger. Det er jo helt klart. Det er jo så op til den enkelte mand eller kvinde, hvilken udtryk de har. Jeg er jo ikke særlig imponeret over meget af det, der bliver lavet herhjemme i øjeblikket. Mm. Ja, du behøver ikke at se sådan noget i hovedet, fordi jeg er nok tilbøjelig til at være enig med dig. Jeg så nogle skitser af Günter Grass, den tyske forfatter Günter Grass, som har domicil på Møn blandt andet. Det var heller ikke specielt imponerende, det han laver der. Men Jørgen Pig, du har jo 2 sønner, ikke? Jo. Vil de også være kunstnere, og hvad siger du til dem, hvis de siger sådan? Jeg tror, den ene har haft ambitioner om at være kunstner, den yngste. Det er han gået fra. Han vil ikke være det. Han kan godt se, at det kræver mere. Jeg vil ikke sige talent, end han har, men det kræver mere muskler, end han har. Det kræver noget mere kommerciel indsigt, end han har. Jeg tror ikke, han vil det. Han er for blød. Jeg kunne godt tænke mig at tale lidt om det der med at have børn. Du har 2 sønner der fra et tidligere ægteskab. Ja. Du var gift i mange år, ikke? Var det? Jo, jeg var gift i mange år. Omkring sølvbryllups... omkring sølvbryllupstiden der blev vi skilt. Ja. Og det skulle vi nok have været 10 år før. Men det tog altså de der 10 år, nok mest fordi jeg ikke rigtig kunne tage mig sammen til at bryde noget, som jeg havde sagt ja til så mange år tidligere. Tror du man får tildelt en kvote? Altså, du mener et ægteskabskvote? Ja, altså når nu du siger, at du skulle faktisk have været smuttet 10 år før, ikke? Nej, det har nok noget at gøre med en eller anden form for ikke at kunne tage sig sammen, parre sammen med en eller anden form for hæderlighed. Jeg synes, jeg har i mig til at kunne afbryde noget, som der trods alt har fungeret i nogle år. Vi har nogle børn, og det er nogle gode børn, og det er, jeg synes, de er godt opdraget. Og det var lidt svært for mig at sige farvel til det der familie, der var. I dag er jeg da glad for, at jeg gjorde det, fordi det var nærmest som katapult. Jeg blev slynget ud på min egen boldgade, og det har jeg haft det godt med. Er der en tendens til, jeg har hørt det før, nemlig folk, der bliver skilt sådan lige omkring der, hvor det er ved at være sølvbryllupstid. Hvorfor er det sådan, tror du? Sådan 20-25 år? Jamen, vi udvikler jo os i mange retninger, og nogen gør det kontinuerligt fra de ganske unge. Andre, de står, jeg vil ikke sige stampe, men de hviler meget længe, før der kommer noget til dem. Jeg tror jo på i dag helt anderledes ting, eller mere udviklede ting, kan vi sige, end jeg troede på bare for 10-15 år siden. Og i dag ved jeg, at der ikke er noget, der er tilfældigt. For det første, og jeg ved også, at alting har sin tid. Og min tid har så altså været der omkring 87, 88, 89, hvor jeg skulle afbryde og faktisk helt stå på bar bund med alt det, jeg synes, jeg havde bygget op. For derved så komme videre med det, jeg egentlig gerne ville. Hvad med drengene? Drengene tror jeg, det har været godt for dem, at jeg ventede så længe, så de ikke blev skilsmissebørn noget tidligere. Men det er da klart, at de er mærket af det nogle sted.
steder i deres krop og deres sjæl, der er de mærket af det. Hvor gamle var de, da du og din kone blev skilt? Ja, det var tilbage i 88, så de har været sådan der, de var store teenager. Mm. Og Jeg spørger dig, Jørgen Big, fordi du har sagt noget om, at det er vigtigt for en mand at kunne følge sin søn ind i manddommen, eller nu citerer jeg dig nok ikke korrekt, men i hvert fald noget af den stil, ja, ikke? det har jeg sagt. Ja. Og det er det også. Jeg synes, det er utroligt vigtigt. Og så igen ved jeg så meget mere i dag, end jeg gjorde i 88. Hvad jeg registrerer nu i Danmark, synes jeg, det er, at utrolig mange mænd stadigvæk har travlt med meget andet end at være hjemme. Egentlig kan jeg ikke se så stor forskel i den retning siden 60'erne. Der er nogen, der går den anden vej. Men jeg synes stadigvæk, at drenge især lider under en katastrofal mangel på farens tilstedeværelse. Ja, ind i manddommen. Hvad vil det sige at gå ind i manddommen? Selvfølgelig mener jeg jo ikke, at det har noget at gøre med manddomsritualer som sådan, som vi ser hos andre kulturer, hvor man skærer sig eller ophænger sig, eller skal igennem nogle forskellige ceremonier osv. Det har noget at gøre med, at manden, faren, viser drengen et eksempel. At han fører ham varsomt ind i den voksnes verden. Og det er ikke noget, han skal gøre, når drengen han er i den overgangsalder, hvor han går fra dreng og ind til voksen. Det er jo noget, der skal starte fra dag 0. Mm-hmm. Altså fra den dag, han bliver født. Og et af de bedste eksempler, jeg synes, faren kan give sin søn, det er den måde, han behandler hans mor på. Ubetinget. Og der må jeg da sige, at jeg kvæg mit ægteskab og det, jeg har været igennem i sin tid, har lært utrolig meget. Og jeg har faktisk lært meget mere ved at være væk fra det, end at være i det. Jeg anbefaler ikke nogen at gøre det, for ligesom at få indsigt. Men det er altså, hvad der har været tilfældet for afstand til tingene, det giver overblik på en anden måde, end når man er midt i det. Altså afstand og ro, ikke? Jeg har været meget langt væk fra Danmark i langt stykke tid, og jeg har også været meget langt væk fra dansk mentalitet og tankegang. Og har set en masse ude i verden, som helt uden tvivl har været med til at udvikle mig derhen, hvor jeg er i dag. Det vender vi tilbage til lige om lidt. Der er også musik i det her program, og den har du naturligvis valgt. Ja. Vi skal begynde med at høre Sting. Ja. Hvorfor nu det? Jamen, det er jo den der Field of Gold, den er utrolig sødmefyldt. Og jeg kan sige dig, at jeg bor i et hus nu med mit livs Kirsten, som jeg har fundet. Og når jeg kigger ud af mit soveværelsesvindue, hvad vi begge to stod og gjorde i dag, så er det simpelthen guldmarker, der ligger lige derude. Så derfor den her. Og så er det sådan noget længselsmusik, som jeg elsker. Vi lader hjerterne bløde her godt 3 minutter. Ja, lad os gøre det. Sting var det her med Fields of Gold. Interesserer du dig for musik sådan i øvrigt? Ja, utrolig meget. Godt. Jeg kunne ikke forestille mig at arbejde overhovedet på nogle af mine ting, uden at der var musik i baggrunden. Det kan jeg slet ikke forestille mig. Det er der mange kunstnere, der gør. Malere, og der lader musik køre i atelieret. Altså, vi er jo over i en anden verden. Det kan man jo godt sige, når man står der og maler. Altså, det er, vi er jo helt kontakt med nogle andre sider, end i hvert fald den manden. Han er jo helt kontakt med den kvindelige side der, ikke? Ja. Og musikken er utrolig vigtig. Jeg gør det, jeg arbejder, når jeg arbejder med de større ting, jeg har arbejdet med her i de senere år, så gør jeg det, at jeg udvælger mig faktisk dagens musik. Det vil sige, at jeg går hen og så udvælger mig det, jeg vil høre i løbet af dagen. Og det bliver så, det er så min radio, ikke? Kunne det godt være Sting her, for eksempel, som kører i baggrunden? Sagtens. Ja. Men hører du det så, eller er det bare lydtapet? Nej, det synes jeg aldrig, det er. Jeg synes, jeg er utrolig meget inde i musikken, og jeg synes også, at jeg hører mere og mere efter lyrikken især. Mm-hmm. Det har jeg nok ikke gjort så meget i begyndelsen af mit musikliv, han havde sagt. Altså, da jeg var yngre, der var der sådan mere rytmen og den gode måde, man spillede på, og så videre. I dag er det helt bestemt også lyrikken. Det betyder teksterne noget også? Det gør det. Bliver det også en inspirationskilde for dig så?
Og det er ikke bare musikken, men også det, folk synger om, hvad Sting for eksempel synger om her. Ja, fordi der mange gange, så oplever man jo, altså, som jeg sagde før, der er jo ikke noget, der er tilfældigt. Så pludselig opdager man, at det, man står og maler, det er faktisk noget af det, man hører om, du ved ikke. Og så går det, man... Og det var ikke lige meningen, måske. Det gør man jo ikke. Ja. Og det kan være alt muligt forskelligt musik. Det kan også være efter nyhederne her, som kommer om minuts tid. Der skal vi jo blandt andet høre Stabat Mater. Ja. Og der er jo folk spring fra Sting til Stabat Mater og noget af det andet, for også har valgt. Det er stemmer. Ja. Det er kvindestemmer. Mm. Det er de indvendige stemmer. Ja. Det er det der utrolige himmelske kor, der kommer helt ned og står fladt på jorden. Skrevene, så står de der kraftige, fantastiske kvinder, du ved, og kommer med nogle stemmer, ikke, som jeg synes også, jeg selv har meget af indvendigt. En hel masse stemmer har vi jo i os, ikke? Ja. Det kvindelige i manden. Ja, og de der længselsbilleder, og de der indvendige billeder af den store mor. Du lytter til programmet På den anden side. Jeg har besøg af Jørgen Bie, kunstner, livskunstner, vel kunne man nok sige, udstillingsarrangør og en hel del mere. Lad os prøve at snakke lidt om dit forhold til kvinder, fordi det er interessant. Kvinder i sig selv er vel interessant, ikke? Er vi ikke alle sammen fascinerede af kvinder? Det er de jo. Ja. Altså, jeg synes jo, de er fantastiske. Altså, ikke mindst, så elsker jeg også den der kvindelige side, jeg har i mig selv. Måske ovenikøbet mest. Men husk på, Hvorfor det? Ja, altså jeg har jo fået en opdragelse blandt kvinder, som vi snakkede om nu her, mens nyhederne de blev læst op. Det er jo, for det første under krigen var jeg omgærdet mest af kvinder. Og senere hen var jeg alene med min mor og min søster i mange, mange år, faktisk indtil jeg flyttede hjemmefra. Og de fleste af min mors bekendtskabskreds, det var kvinder. Og så er min søsters veninder. Mm. Så jeg var sådan naturligt inde i, skal vi sige, den verden. Og det er kommet mig til gode, synes jeg, mange, mange gange senere i mit liv. Og jeg er utrolig glad for det. Det har ligesom sat mig i forbindelse med min egen kvindelige side. Og det har været svært at finde frem til. Det er, som jeg sagde før, altså det er først i nyere tid, altså inden for de sidste 10 år, hvor jeg sådan er begyndt rigtigt at kunne sige, jamen det er det, der sker, så kommer det fra den og den side i dig, og så videre. Tror du, Jørgen Bie, at det er ubetinget sundt for en dreng at vokse op blandt skørter? Nej, det tror jeg da bestemt ikke. Jeg tror også, at det har sine vanskeligheder. Det har sine vanskeligheder, hvis det er for meget af den ene ting. Der skal være en far, der skal være mænd. Der skal være en mands verden, og den skal være lige så stor og lige så gennemslagskraftig som kvindernes verden. Det skal være en mix af begge to. Når jeg har været heldig, skyldes det nok, at den tid, som er mig givet her i det her liv, den har været at opleve sådan nogle ting. Jeg kunne da egentlig godt forestille mig, at jeg har været en ganske så rabiat mand, måske i det sidste par liv, og så skal jeg altså lige blødes lidt op nu, ikke? Skal du lige dukkes lidt, ja. Det kunne man måske forestille. Kan man skelne mellem, hvis nu vi et øjeblik glemmer, hvad skal man sige, det kvindelige i manden og det kvindelige i dig så i det her tilfælde, man taler om kvinder som kvinder. Kan man skelne? Altså... Jeg synes godt, man kan skelne mellem de to ting. Jeg synes også, de føles ad. Jeg synes ikke, man kan skille nogen af de der ting ad. Alting hører jo sammen. Det har jo dybest set noget at gøre med artens overlevelse. Men min fascination af kvinder ligger nok mere på den utrolige langmodighed, som kvinder har. Den der, altså husk på, de er verdensmester i at vente. De har ventet altid. Og den der tålmodighed, der følger med det, og hele den, skal vi sige, tankegang, og den måde, de relaterer til hinanden, har jeg altid været utrolig fascineret af. De har jo et helt andet sprog, end vi har, mændene. Mm-hmm. Og det sprog går meget mere på omsorg, går meget mere på kærlighed end mændenes. Og det er jo også mandens og kvindens verden. Det er jo også de maskuline og de feminine. Lad os illustrere det med hjernemæssigt, at vi skal have det maskuline til venstre, og vi har det feminine til højre.
hvor det maskuline er utroligt resultatsøgende, er konkret, logisk tænkende, hvor den højre side, den kvindelige side, den feminine side, er meget mere følsom, hører til langtidshukommelsen. Og det er jo også så, får mig til at tænke på, at det er jo kvinder, der mange steder, måske de fleste steder i verden, ligesom er dem, der holder fast på myterne og legenderne og de gamle ting. Jeg synes, jeg har oplevet ved mange af de år, jeg har været i udlandet, har jeg oplevet, at mandsverdenen er ofte domineret af frygt. Hvor kvindeverdenen mere er domineret af en sådan alt overskyggende kærlighed til først og fremmest jorden, Gaia. Og Gaia, hun er vred i øjeblikket. Hun vågner sig, og hun ryster sig, og hun oversvømmer os, og hun giver os en masse temperaturnedfald og så videre. Og der ser jeg altså virkelig de feminine kræfter og energier komme ud, og jeg føler mig meget som mand i et vadested, kan man sige, hvor jeg går fra at være en mand, der har en historisk næsten forpligtelse til vold, nu lægger geværet fra mig, at sige det sådan. Og den føler jeg og føler utrolig stærkt, og jeg føler den også hos andre mænd, som jeg af og til er så heldig at møde. Er vi på vej til at opnå omsider, kan man måske sige, en forståelse? Ja, det er vi. Altså vi mænd? Altså vi går jo ind i en ny tidsalder, som det er alle bekendt. Vi går jo ind i vandbærens tidsalder, hvor vi meget gerne skulle inden for de næste mange 100 år lære og kunne respektere hinanden for det, vi er, nemlig mennesker. Lige meget menneske. Men det er vel stadigvæk sådan, Jørgen Bie. Altså, vi er jo skabt som kvinder og som mænd. Altså, mænd er fra Mars og kvinder fra Venus. Sådan er det vel? Ja, sådan var det oprindeligt. Ja, sådan tror jeg ikke, det bliver så meget i fremtiden. Jeg tror ikke længere, at det bliver så nødvendigt for manden at manifestere sig som kriger. Men nok en af de væsentligste ting, som han har taget patent på i de sidste nogle 1000 år. Jeg har jo tænkt sig, hvis... Bare tænk dig et øjeblik det eksperiment, at al den energi, som du bruger i din hverdag til at være mandsorienteret, al den energi, du bruger på at tænke resultatsøgende, konkret, logisk og måske ovenkøbet voldeligt, hvis al den energi kunne frigøres til noget andet, så har vi måske der begyndelsen til et menneskeligt samvær med vores egen søn. Lyder flot. Det er flot. Jørgen Bie, hvad betyder Stabat Mater? Stabat Mater er jo den store mor. Den store mor, som oprindeligt stod bag det hele. Den store mor, som er mor til alting, til altings opståen. Det går årtusinder tilbage. Og det er også derfor, vi kalder det moderjord. Ja, det er det. Det er også et stykke musik, og det skal vi høre nu. Stabat Mater her. Meget, smuk, som du siger, betagende. Og det er næsten så hjertet græder over det. Jeg kan godt forestille mig, hvis du har det kørende i dit atelier, at du må lave nogle helt særlige tegninger, eller billeder, eller hvad du gør. Ja, altså det er jo... Jeg hører med glæde det her stykke. Det er ikke den bedste indspilning af mit liv, at høre af Stabat Mater. Den kører for hurtigt, den skal køre langsommere. Ja, altså jeg fylder gerne mit arbejdsrum med den slags musik. Det er jo urstemmer. Det er jo, og som jeg sagde før, det er, jeg genkender mange af de stemmer, man kunne forestille sig. Hvis jeg kunne få nogle af mine indvendige stemmer til at synge, så ville det lyde sådan. Så det lyder sådan her? Ja. Så et kvindekor? Ja. Altså jeg kan godt få tårer i øjnene, når jeg hører sådan et stykke pompøst musik. Ja. Det kan jeg, fordi jeg synes, det minder mig om nogle ting. Det minder mig om noget, et eller andet sted, jeg har været. Et eller andet langt tilbage, som jeg slet ikke kan få frem af min hukommelse. Men det minder mig alligevel om noget. Og så har det måske noget at gøre med de indvendige billeder, vi har, især som mænd, af kvinden, vores kvinde.
den vi altid søger. Den der ultimative kærlighedskvinde, ikke? Og det minder det der musik mig om. Nu skal vi snakke om nogle helt andre kvinder, Jørgen Big, fordi du har tilbragt 15 år i Guatemala og El Salvador i Mellem- og Sydamerika. Det skal vi snakke lidt om nu, men lige for at få det på plads, så kunne jeg godt tænke mig at begynde med at høre, hvorfor kom du egentlig derover? Hvad skulle du derover efter? Jamen, det skulle jeg egentlig slet ikke. Altså, jeg skulle til Mexico. Det har altid været min drøm, for jeg var en stor dreng. Jeg skulle over se de store mexikanske murmalerier med Rivera, Orozco og Siqueiros og Leopold de Mendes og alle de der folk. Og det var uoverskueligt for mig, fordi min skolegang var jo meget kort. Sprog lærte jeg ikke noget af, så jeg følte, at jeg var låst på alle lederkanter. Men så ville tilfældet, der har vi det igen, at en af mine meget gode veninder flyttede derover og blev gift i El Salvador. Så tænkte jeg, jamen, det ligger kun 2 lande fra Guatemala, så er det så i nærhed, eller fra Mexico, så er jeg dog i nærheden. Og der tog jeg så over på en invitation fra hende i 1978. Og der var jeg så det meste af et års tid. På en ferie, som jeg tog med min daværende kone, da hun kom over og besøgte mig, der tog vi til Guatemala. Og der må jeg indrømme, der fik jeg fik et kulturschok, for det var fuldstændig ligesom at komme hjem igen. Og jeg helmede faktisk ikke, før jeg havde skaffet penge nok til at komme derover igen. Og det blev så i en årrække til, at jeg tog hjem til Danmark i nogle måneder og skaffede nogle penge, og tog derover nogle måneder og hjem igen osv. Indtil jeg i 1986 bosatte mig fast i Guatemala. Ja, det er så blevet til de der 17 år, ikke? I alt. Men hvorfor lige der? Du siger, at det var som om at komme hjem. Var det sådan en reinkarnationsoplevelse, eller noget, der ligner? Det kan man jo godt sige, at det tør jeg da godt sige, at det har det været helt klart for mit vedkommende. Jeg genkendte så mange ting der. Maya-kulturen er utrolig fascinerende, og jeg kendte den ligesom fra starten. Det var ikke svært for mig at komme ind hos indianske familier. Jeg så andre, som havde prøvet i årevis. Jeg gled lige ind i det. Og hele den omgangskreds, jeg meget hurtigt fik der blandt indianerne, var utrolig. Og jeg levede rundt omkring i de små indianske landsbyer, især i en, hvor nogle af mine bedste venner har været og stadigvæk er. Og ja, det satte mig så i gang med. Jeg synes også, at mine motiver, mine kunstneriske motiver, havde måske egentlig altid ledt efter mig hoveder og tegne meget hoveder. Da jeg var 8, 9 og 10 år, der tegnede jeg jo indianske ting. Der sad jeg og skriblede ting fra den indianske verden, sådan som jeg formodede, den må have set ud. Det er ikke det. Jeg har ikke lavet nogen særlig sådan, skal vi sige, tankeoverføringstegning. Det har jeg bestemt ikke. Men det er for at illustrere, at mine tanker og min verden egentlig altid har været der. Så det skulle gå den vej? Det skulle gå den vej. Men hvad er det? Altså, jeg kan jo selvfølgelig godt forstå, når du taler begejstret om mayaernes fantastiske kultur. Det har vi jo set masser af i fjernsynet. Det meget civiliserede samfund, de jo havde, da vi andre jo næsten rendt rundt på stenalderbasis. Så slemt var det ikke, vel? Men det har jo været et højt udviklet samfund. Utroligt. Og det er jo fascinerende i sig selv, kan man sige. Var det du lod dig fascinere af, eller var det folk, eller hvad var det? Nej. Altså, jeg kendte jo godt deres klassiske kulturer tilbage fra 600 og op til år 900, sådan cirka. Og så meget, som man nu vidste om det dengang. Nej, det var ikke det, der fascinerede mig. Det, der var fascinerede mig, det var jo, at jeg faktisk havde troet på det, jeg havde læst hjemmefra, at mayaerne faktisk forsvandt. Og alt det mystiske, der var omkring mayaerne. Så opdager jeg jo, at de lever i bedste velgående, og der er adskillige millioner af dem. Og det satte mig jo. Det tog mig nogle år for ligesom at lande der. Fik landet min UFO, fordi jeg var derude, hvor indianerromantismen, den var højst. Det kan jeg godt fortælle. Jeg troede, de kunne noget særligt, og de var helt anderledes end andre mennesker, og måske nærmere ovenkøb var overmennesker. Det er de slet ikke. De er i bund og grund en bondebefolkning, ligesom vi er, eller har været.
Og så faldt jeg til ro med det. Jeg faldt til ro med at lave og gengive det, jeg så. Først og fremmest de træsnit og raderinger, som jeg lavede i mange år. Da jeg kom til Guatemala, må du også forstå, der var jeg sort-hvid mand, som man siger. Jeg var grafiker. Så al min grafiske eller kunstneriske produktion, den var omkring det sort-hvide. Måske en enkelt bruntegning her og der, men det var sådan, hvad det kunne svinge sig op til at blive. Og så ser jeg den her kultur og de farvechok, den er. Og langsomt er jeg begyndt at bruge farver. Og i dag bruger jeg jo farver fuldstændig som om jeg altid har gjort det. Og det er lang tid siden, jeg har lavet stykke sort-hvid kunst. Og så var det også, at jeg synes, jeg var blev så klart bevidst hos Maya-kulturen, at det, som vi snakkede om før pausen her, det maskuline og det feminine, var så klart udtrykt i deres arbejde, og hele den der fordeling, de havde på de daglige pligter. Jeg så en mandsverden, og jeg så en kvindeverden, som arbejdede udmærket sammen. Vi som danskere, eller europæere, eller vesterlændinge, ville nok ikke bryde os om at leve på den måde, men jeg så det fungere. Og jeg så også, at de har været undertrykt på det grusomste i 500 år. Og alligevel så frembringer de et kunsthåndværk, som man måber over en gang imellem. Med en farvepragt og en nerve, men også med en indsigt, som er utrolig. Fordi, først og fremmest i det, de væver, kvinderne, er der reminiscenser af myter og legender. Og så er vi igen tilbage til den der højre side med langtidshukommelsen, som jeg synes er utrolig vigtigt at forstå, at det er kvinderne, der ligesom holder fast ved de der, at sådan har det altid været. De har ligesom altid en finger dybt begravet i jorden. De står fladt på jorden. Hvorved vi mænd ofte er utrolig resultatsøgende, som jeg sagde, og er lang tid forud i en eller anden forsøg på at gøre noget ud i tiden, men det bliver simpelthen ikke til andet end det, som det maskuline egentlig er, nemlig korttidshukommelsen. Og så bliver det meget tit i den mandlige verden nogle lapperier, i stedet for at være præventiv, som jeg synes kvinderne har. Og det så jeg hos mig, og det faldt jo i hak hos mig. Og måske havde jeg ikke oplevet det så stærkt, eller fået den indsigt, som jeg synes, jeg har i dag, hvis jeg havde været her. Det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg skulle derover. Jeg tror, jeg skulle være der i alle de år. Jeg skulle have malaria nogle gange. Jeg skulle opleve vold, og jeg skulle opleve at være utrolig fattig, men også at være utrolig rig. Jeg skulle ligesom opleve hele det spektrum. Også i en overgang isolere mig helt fra andre mennesker, og så måske i en periode være omgærdet af en masse mennesker. Jeg skulle ligesom igennem alt det der, for at kunne være her, hvor jeg er nu. Så du bliver selvfølgelig blevet mere hel, er det? Ja, bestemt da. Jeg har 2 blade her, Jørgen Big, som jeg vil bede dig om at kommentere lidt. Først et her. Den hedder Døtre af Ixchel. Jeg håber, jeg udtaler det rigtigt. Nej, ellers det gør du ikke. Det hedder Døtre Ixchel. Ixchel, ja, der kan man bare se. 4 meget smukke kvinder på forsiden af det her, i farver selvfølgelig. Jeg vil lige give den over til dig, hvis du så vil beskrive, hvad det er, der er på den forside her. Det er et katalog, som jeg har lavet i 1989, og den er A4 format, og det er Døtre af Ixchel, døtre af månegudinden Ixchel. Og det, de har på, det er det, jeg er ude efter at høre 4 kvinder, 4 forskellige dragter har de på, repræsenterende hver deres landsby. Det vil sige, når man går derover, så kan man klart se, hvor den enkelte kvinde kommer fra. Og det, der er allermest fascinerende, er, at det er deres identitet. Det er det, der i dybest set har interesseret mig. Når de væver de deres identitet. Altså ikke, du skal lige forstå dig rigtigt så, fordi det er ikke, når du siger identitet, så er det ikke bare det, at man kan se, hvilken landsby hun kommer fra.
Jo, man kan ikke alene se, hvilken landsby hun kommer, man kan også se, hvilken stamme hun kommer fra, men man kan også se den enkelte kvindes sociale stade. Længere tilbage kan du forestille dig, der har det været fyldt med ønsker og drømme, hun har haft. Det har været fyldt med myter og legender og hendes fødselstidspunkt, altså det stjernetegn, hun er født under osv. I dag, vi er jo nær ved år 2000, ændrer det der sig også, men utrolig langsomt. Det vil sige, det er faktisk årtusinder gammelt, det der? Ja, det er det. Det er i hvert fald et par tusind år gammelt, som man har fundet af arkeologiske udgravninger viser. Jeg synes også, når man ser folkedragter andre steder, hvis man kan tillade sig at kalde det folkedragter, det er det vel på en måde, ikke? Jeg ser folkedragter andre steder fra i verden, som jo også har farver naturligvis, men lige præcis mayaernes, de 4 kvinder der på forsiden af dit katalog, er meget farverigt. Ja, og jeg tror, at en af grundene til, at de kommer så stærkt frem lige nu, er det, der sker i resten af verden. Det kræver en meget lang forklaring, så prøv at gøre det meget kort. Der sker en utrolig ændring i verden lige nu. Vi bliver meget bevidst omkring noget, som vi før har ikke skænket så store tanker. Blandt andet mayaerne, de har noget at sige os. De har noget at lære os. De har ikke noget at lære os med hensyn til, hvordan man bygger et hus, eller hvordan man får en uddannelse, eller sådan noget. Men det, de har at lære os, det er, at vi kan godt være her lige nu, og vi kan give udtryk for, hvem vi er, rent fysisk. Det kan lade sig gøre. Og det er budskabet? Der er mange andre budskaber. Der er der en masse budskaber, der ligger på det mere spirituelle plan også. Men det er et af de der fysiske ting, vi skal igennem først. Godt. Kan man stadigvæk se udstillingen på Gisselfeld? Til og med næste søndag, og det er noget for alle. Godt. Tak fordi du kom. Jeg havde besøg af Jørgen Bie. Nu kaldte jeg dig livskunstner, det må jeg vel gerne. Det må du gerne. Det kan jo betragtes som en kompliment. Og så nåede vi selvfølgelig ikke igennem al musikken. Vi skulle have hørt Mark Knopfler, og vi skulle have hørt Randy Crawford, men det når vi måske en anden gang. Det når vi en anden gang. Tak fordi du kom. Du har lyttet til programmet. På den anden side studieverden i dag var Per Vincent, og Mette Milling sad i teknikken derude. Der er mere regional i morgen tidlig klokken 10:06, hvis du er med på den. Nu klokken 18.